den fandme gal igen. Puk Maxi. Det er en fed maskine, det der er en anden, der synger, der hedder Elrond Harald. Der må jo være noget med de her Maxi. Det stikker jo helt af derude i Danmark. Nå, for at gøre en lang historie kort. Jeg var på Mors med traileren og rullede lidt, og stødte ind i en gut, der har brugt lidt for mange penge på en Maxi. Hold kæft, den har fået en på hatten. Jeg tænker, det der dankort, det er totalt bundløs, ellers så har han bare virkelig en stor opsparing, han har fyret af. Og den blev rullet op, og den lavede 8,8 i traileren, og kørte som på slort. Så siger han, at når du har lyst til at kigge på, jeg føler virkelig ikke, jeg gider mere, jeg er ved at give op og alt det der. Selvfølgelig er det. Så siger jeg til ham, ved du hvad, Lasse, pissefin gut, så siger jeg, ved du hvad, Lasse, kom med den, når jeg kommer tilbage fra ferie, så kigger jeg på den. Hvor lang tid det tager, og hvad der skal laves, det er jeg ikke en kæft om, men jeg skal nok gå den igennem. Så jeg tog ned på Brixen, kiggede lidt på den, prøvede at starte den op heroppe, og den kørte bare som pose lort. Det var fuldstændig umuligt at dyse, og sådan lige på en god dag, så kunne jeg lige trække den over 7,5 heste her, og det var bare det hele det rallet rundt alt det her. Jeg blev simpelthen så sur, så jeg skyndte mig at skille den ad, og så kunne jeg godt se, den der cylinder, den skal lige have en på nakken med lidt af det hele. Så hele cylinderen er blevet lavet om, fuldstændig med portning, og alt sådan noget stempel er blevet lavet om, topstykker er blevet lavet om nu, og vi kører meget, meget lav portning. Eller ikke, undskyld, ikke portning, men vi kører meget, meget lav timing på den lige nu, fordi standard timing på den her er ret lav, og nu prøver jeg lige at se, fordi nu vil jeg se, hvor fanden er vi henne. Den der udstødning, jeg aner ikke en kæft om den. Jeg har hørt mange sige, at den er vildt god, men igen, hvad er den god til, og hvad er den god imod? Så jeg tænker, at den her, den tager vi sådan lidt i etaper, fordi min plan er nu, jeg ved, der er styr på cylinderen, og jeg ved det der, det kan godt lave okay med kræfter og alt det. Hvor meget det kan lave, det ved vi ikke en kæft om. Men vi skal se, hvor meget vi kan få ud af det nu, med den højde, der er på cylinderen og alt det her. Og så må vi tage den stille og rolige etaper. Jeg ved helt sikkert, at vi har en for lang indsugningsstus, den der MLL, eller hvad fanden hedder den stus der. Den er så meget lang, og det tror jeg ikke på at gøre noget godt for det her. Uden at vide det, vi tester det. Vi tager det stille og roligt. Og så må vi se, og så har jeg nogle tricks med membranen også. Vi kan prøve at lege lidt med nogle spacer og noget. Så det må vi lige se, om det også giver noget, inden vi begynder at gøre mere. Fordi det, vi nok begynder at gøre i sidste ende, det er, at vi begynder at løfte lidt på cylinderen, eller løfte lidt på skyllekanalerne, og løfte lidt mere på udstødningsporten. Fordi vi kører sgu ikke ret meget over, er det 178 eller 182. Jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg har lige stået og målt det hele, og det er bare væk op i hovedet. Så fordi jeg har så mange ting i gang, men jeg tror, vi er ved at ramme noget nu, som er brugbart og som går godt i forhold til før. Hold kæft. Jamen, det er jo helt forfærdeligt. Benzin, det vælte bare ud af udstødningen på den. Der er altså en 90'er dyse i en PVK 24 mm karburator. Det er altså ikke ret stor dyse. Så lad os lige se. Jeg har selvfølgelig tjekket, om tændingen står rigtigt. Det gør den også. Der er ikke noget der. Så det hele, det har lagt i cylinderen på den. Tror jeg i hvert fald. Men lad os nu se. Nu tænker jeg, nu kommer vi i gang, fordi det her, det bliver en meget langsommelig proces, fordi der bliver meget, der sådan skal testes. Hvad reagerer på den? Er det skyllekanalen, den løber tør for, fordi den ikke kan få nok ind? Eller er det simpelthen blow-off, den løber tør for? Det er jeg simpelthen nødt til at tage i etaper. Jeg har været med til at lave masser af de her Gildoni-cylindere og alt det her, hvor der bare blev løftet på dem, egentlig uden at vide, om det har været det, der skulle til for at få noget effekt ud af dem. Så nu har jeg egentlig lyst til at bare prøve at blive lidt klog på det, for at se, hvad der sker, så måske kan jeg prøve på at lave nogle af de bedste, kan man sige. Og lige blokarbejdet. Jeg har måske nok taget lidt mere af nogle steder, sådan at den kunne få været lidt bedre under skyllekanalerne, men vi må arbejde, hvad vi har at gøre med her. Det er jo desværre ikke mig, der har samlet det hele, så... Men kan vi ikke bare prøve at komme i gang? Nu skal den startes op, og så skal vi have noget data, og så må vi tage den derfra i hvert fald. Så prøver vi at se det. Og velkommen til en video. Yes, så er vi egentlig klar til at køre nogle tests på den. Så må vi jo se, hvad der sker, og hvor fanden vi henter af.
Første tre test har kørt. Det eneste, der er lavet fra da den kom til vi er her nu, det er hele cylinder, topstykke og stempel, der er bearbejdet og lavet om. Og lige pt. Laver vi 11.38, og man skal ikke være idiot for at høre, at den arbejder den her. Den tager satan i med. Fuck, man. Den der kobling, hvis jeg tror, med det her opsæt og det der kobling opsæt på den, tror jeg, vi skal prøve at se, om det ikke kan lade sig gøre for en masse effekt med den lidt lav timing på den. Fordi jeg tror kun, det gør det godt for selve koblingen. Ellers så får vi sådan en træls hul i kurven i hvert fald. Fordi der er helt sikkert, at vi kan tage noget effekt på den, hvis vi trækker dem noget længere op i omdrejningen. Men så igen, så får den det der træls og hug. Og det her, det trækker altså. Det er sådan, hvis du tager den ud på gaden, så kan du altså køre på rullen på den her, når den har så meget power og tager gassen på den her måde. Og bare kun vil en vej. Men det her, det er sat med i orden. Jeg skal ind lidt senere og lige have kigget i arkiverne, hvad rekorden på de her Gildadoni er. Fordi jeg sgu lidt bange for, at vi måske kommer til at snuse til noget af det der i hvert fald. Men nu må vi se. Så, men det, der skal ske nu, det er, jeg laver lige om på karburatoren. Jeg kan se, at den får lige lidt for lidt benzin. Så vi prøver at give den noget mere benzin, og så prøver vi lige at køle den. Og så skal vi til at lege med det indsugning der. Den der kæmpe store indsugningstrakt, der sidder på den. Jeg tror simpelthen ikke på, at den gør noget som helst godt for den. Jo, den gør godt for at pille nogle hestekræfter af den, fordi den er med til at gøre indsugningen længere. Men vi er nødt til at teste, så vi tager den en efter en. Vi prøver at tage den af, når vi lige får styr på dysen og alt det der, lige får nogle gode, stabile målinger. Så den tager nok en lille smule effekt nu, når den bliver dyset. Men vi ved det heller ikke, men lad os få det testet, og så ser vi. Så nu bliver den dyset op, og så kører vi lige igen, og så prøver vi til indsugningstrakten af at se, hvad der sker. Så er der dyset op, 5 nummer op, og så prøver vi lige igen, bare lige for at se, hvad den siger til det. Om vi har mistet helt vildt meget effekt, eller hvad vi har. Det skal siges, det er rimelig god brændstof, der er på, det er nummer nok til en 106 eller sådan noget. Det er i hvert fald race, der er på den. Så jeg er ikke så bange for at gå godt med på den. Så. Og så ham her kunde Lasse, han siger, det skal bare have. Springer det i luften, så springer det i luften. Okay, men det er jo ikke fordi, vi har lyst til at springe det i luften. Så stopper festen ligesom her. Men lad os se, hvad der sker. Der blev dyset 5 nummer op, og vi har tabt 0,07 hestekræfter. Sådan lidt mere bredde på, og ja. Jeg tror, det vi skal prøve nu, det er at pille den åndssvage indsugningstrakt af, og så ser vi lige, hvad der sker. De der 0,07, det kan lige så godt være, fordi vi lige står og har lidt varme et eller andet sted, kontra da vi startede på den første måling. Den var iskold, eller da hele maskinen var helt iskold, så. Som I har tidligere set i PUC-videoen, så springer de her målinger altså lidt op og ned på de her buer. Så de er sådan meget begrænset af varme. Men der er ingen tvivl om, at den her motor, den er lidt bedre rent termisk. Fordi den laver meget pæne og stabile målinger. Så der er nok noget tændingsanlæg, der er med, og der er nok noget køling, der også er godt med. Så, men nu kigger jeg lige på tændrøret, inden vi lige går videre. Men
næste test, det bliver uden den der åndssvagt store tragt på. Jeg skal nok lige lægge et billede op, så kan I lige prøve at se, hvad der er for noget, jeg snakker om. Og igen, jeg tror ikke, den der indtugningstragt gør noget som helst godt for den. Men vi ved det ikke, før vi har testet det. Så nu prøver vi lige det. Yes, så er tragten, den er blevet afmonteret og sparket helt over til naboen. Den gider vi sgu ikke se på mere. Så det har bare virket. Nej, den er blevet afmonteret, så må vi jo se, om det har en positiv effekt. Det er ikke sikkert. Ellers så har vi andre tricks i armen. Yes, så er vi faktisk tilbage igen på effekten, kan man sige. Så har vi max målt 11,39, hvor vi havde 11,31 før. Det er ikke meget, det er fuldstændig korrekt, men lidt hårdret, kan man sige. Og hvis man får lidt hele tiden, det gør, så kan det være, at vi ender et godt sted. Så den her børge, den gav sgu ikke rigtig noget effekt, tværtimod. Fritz Hall, han er lige stået nede i mit værksted, hvor han sagde til Tommy, den der, den tror jeg bare, I skal pille af den der karburator. Så Tommy, han sagde, den kunne jeg ikke rigtig forstå, fordi den ser fed ud, den er guldfarvet. Den. Ja, ja, hvis man ved lidt om to takter og indsugningslængde og alt det der, så er det første, man kan sige, det er bare, ja, det ser godt ud på billeder, det er også det. Så den tager vi af. Næste step, jeg har lige en membranspacer, jeg godt kunne tænke mig at prøve på den, for at se, hvordan den lige reagerer på det her. Fordi min bekymring er lidt, at det her hus, da det ikke er fræst mere, da der ikke er mere volumen, så mangler den lidt volumen. Men igen, I don't know, men vi er nødt til at teste. Så nu skruer vi stussen af, vi lader den dyse, så vi lader den der trakt være af, og så skruer vi stussen af, lægger en spacer ned under, jeg har, og så ser vi lige, hvad der sker. Fordi at, jeg tror altså, at den her, den mangler lidt volumen. Men lad os se, så prøver vi. Godt, der er kommet en spacer under membranen. Den ser ikke sådan helt lækkert. Og det kræver lidt mere tilpasning, men den er tæt, og vi kan lave en test, og det kan man sige, det er sådan set det vigtigste. Og så må vi tage den derefter. Ellers så har jeg fået lavet en anden stus. Tommy var lige i gang og brugte lige en hel dag på at lave sådan en lille kort stus. Det tror jeg til gengæld måske godt kunne ske at give noget. Men igen, vi tager den sådan stille og roligt. Nu prøver vi lige at fintune det her, der sidder på, og så har vi altså et indgreb i cylinderen, vi kan gøre noget ved. Så, men lad os prøve det her. Så vi har tabt en lille bitte smule effekt. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, at den her lige nu er begrænset meget på den der lange indsugning. Uden at vide det, vi er nødt til at teste det. Men den, hvad skal man sige, den gule må det være, eller jordfarvet, eller hvad fanden den skal være. Det er den
den kører man nu, og ellers den anden uden spaceren på, det er den, der ligger derinde. Så. Og der har den lidt mere effekt. Så det gav i hvert fald ikke noget på den, men så kan vi prøve at sætte den korte stus på, og så lige pille spaceren af, og så prøve igen. Og så kan man jo lave en A og en B med den korte stus. Den her, den er i hvert fald noget kortere, det er helt sikkert. Den der anden stus, den er sæt for lang. Så det prøver vi lige at sætte den korte stus på, og så kører vi lige igen. Yes, så er der kort indtuning på, og jeg håber, at den reagerer på det. Men igen, vi ved det ikke, så det skal vi have testet. Sæt mig til at blive færdig herinde. Der er nogen, der holder bål udenfor. Så alt det luft, jeg trækker hen til at køle med det, fyldt med bålrøg. Og sæt, man, det er lige til at få den dårlige her. Det her, og det, der sker jo ikke en skid på det lort her. Hvad fanden er det, der er den største begrænsning i den her motor? Det kan jeg sgu ikke lige finde ud af lige nu. Men jeg skal ind og spise her lige om lidt. Den kurve, der ligger nederst, det er med den korte, lidt større indtuning. Den er 2 mm eller 4 mm større end den anden. Og den, der ligger bagved, lidt bredere, det er en lang indtuning. Som ikke bare er langt, den er sat med. Den er så meget lang. Så det skal jeg lige tænke over. Så tror jeg måske lige, at jeg skal holde Anders, min gode ven, og ham, der ligesom har lært mig stort set alt, hvad jeg ved, opdateret, fordi han har været med til at file den cylinder her. Så, nå, ja. Vi kommer videre. Nu skal jeg lige have noget at spise, så skal vi lige se. Nå. Ny dag og nye tanker, og jeg snakker lidt med Anders, og vi har lavet en plan for, hvad der lige skal ske for den. Fordi det er sådan lidt underligt, at den ikke reagerer på det her. Men som Anders også siger, han er meget, meget sikker på, at den er begrænset på sit blowoff-areal, den her lige nu. Det er det, der begrænser al effekten på den. Og det tror jeg sgu, han er ret i. Men jeg vil godt lige teste en ting. Så det vi gør nu, det er, at vi laver alt tilbage fra da vi startede, hvor den lige blev dyst op, og vi har egentlig en rimelig god højmåling. Oh, sorry. Jeg er business. Må lige vente. Plejer at sætte den på lydløs. Det kommer så ikke lige til at ske. Nå, vi laver den tilbage, så laver vi lige nogle målinger og ser, hvor vi ligger. Og så tager vi lige, hvad der skal ske derefter. Så nu bliver den lige lavet tilbage, og så kører vi lige igen og ser, hvad den laver nu. Det er en ny dag. Det er en ny tid. Temperatur, luftfugtighed, alt det her, det er anderledes. Så vi skal lige se, hvor vi lige ligger nu. Altså, vi burde ligge rimelig tæt på det, vi målte sidst. I hvert fald. Det kan man da håbe. Men nu må vi lige se. Får den lige lov at få en kølepause, så tager vi lige tre målinger igen. Bare lige så at være rimelig sikker.
max er 11. 26 pt. Så det lader til, at vi lige skal have kørt lidt varme i det hele, og så prøver vi lige igen. Men igen, det er lige for at få sådan rimelig gode, stabile målinger, så må vi se. Man får lige en pause, og så fyrer vi igen. Yes, så er vi ved at have lidt køling på, og så prøver vi sgu lige igen, bare lige for at se, hvor meget det sker. Det hele det har stået stille i et døgnets tid nu, så jeg tror, der er lidt forskel. Men vi vil gerne have nogle gode, stabile målinger. Yes, så kørte vi lige tre målinger igen, og som I så var der sgu lidt forskel på det, så nu har vi lige fået kørt lidt varme i det hele, og dækket er blevet lidt varm, og kæden er blevet lidt varm, og olien ind i motoren er blevet lidt varm. Så vi har præcis samme måling som i går, 11,39 med det setup, der sidder på. Det er jo igen et udtryk på, at det her rullefelt, det måler meget ens, hvilket jeg har brugt rigtig lang tid på at prøve på at få styr på luft ind og ud og pisse og lort og alt det her. Men det er slet ikke det, den her video, den handler om. Det handler om, det er, at vi skal prøve at have rykket noget effekt ud af den her. Det, der skal ske med den nu, det er, jeg snakker meget med Anders om den her, og han er rimelig sikker på, at den er begrænset på sit blå offerareal. Og det vil jeg sige, det er jeg også. Men der er lige en ting, jeg godt lige vil teste, fordi jeg er lidt bange for, at den løber tør på skyllekanalen. Det er også derfor, at vi ser på indsugningen, at den ikke rigtig tager det. Men så siger Anders, at det kan du ikke konkludere sådan. Fordi hvis den ikke har blow off nok, så kan du hælde nok så meget brændstof ind og så tidligt, så du vil. Det hjælper ikke en skid. Og det har han jo desværre ret i. Han er jo den klogeste mand, jeg ved, inden for det her. Men jeg vil godt lige teste en ting, inden vi gør mere. Nu tager jeg cylinderen af. Så tager jeg A-porten, den filer jeg lige en lille smule op, så den får lidt mere areal. Og så ser vi lige. Anders siger, og det tror jeg faktisk desværre, han er fuldstændig ret i, hvis den er så begrænset på blow off areal, så vil du se et effekttab på den, fordi så er det blowdown, det bliver mindre. Og det er jo rigtigt. Hvis du får skyllekanalen op, så blowdown, det bliver mindre. Så nu prøver vi at tage cylinderen, og så filer vi A-porten lidt op, laver lidt bedre flow derop, og giver den lidt mere skylletid, kan man sige. Og så ser vi, hvad der sker. Hvis den reagerer helt vildt på deres stiger-effekt, så kan det altså godt være, at de der skyllekanaler, de skal op i den cylinder. Men det er desværre ikke sikkert, før vi lige tester det. Så nu piller jeg cylinderen af, og så filer vi den igen. Så er cylinderen blevet modificeret på A-porten. Jeg lavede skyllekanalerne lidt pænere. Det var sat med, det var noget grov noget, det der var. Der blev lavet i cylinderen før. Ikke fordi tuning er en skønhedskonkurrence igen. Det er det virkelig ikke. De der folk der, det ser ikke ret pænt ud, alt det der. Hold nu kæft, så bare kom videre, mand. Så nu ser vi, hvad den siger. Jeg burde jo have faldet. Det er sjovt, og det er spændende, og det er sataneme følelser om det her grej. Ved lige at få nullet A-porten op, og så jeg kunne jo ikke lade være med lige at lave overkanten på A, B,
porten, fordi der var en eller anden, der havde flæsket i det. Så har den lige fået lidt mere effekt. Så er vi gået fra 11.39 på hjul til 11.56. Det er ikke fordi, det er vildt meget, men altså lidt har jeg også ret, fordi vi får lidt hister her. Og man kan jo se, at den har fået det over det hele faktisk. Så det er lidt sjovt. Det er samme omdrejningstal. Jeg tror snart, vi skal i den udstykningsport, og den skal bare have en millimeter mere på højden, og så må vi lige se, hvad der sker. Fordi at det kan sgu ikke passe de der skyllekanaler, altså ringe alligevel. Men så dog, jeg tror sgu desværre, at de skal være lidt højere, men jeg ved det ikke. Uden at teste det. Det er sjovt. Jeg går lige i tænkeboks, og så ser jeg, men jeg tror umiddelbart snart, vi skal have den port derop. Vi skal altså gerne over de der 12 heste på hjul, eller så giver jeg kraftigt ikke det her projekt. Så er udstødningsporten lige kommet godt op. Godt op. Den er blevet hævet en millimeter, og så må vi lige se, hvad den siger til det. Jeg tror faktisk, vi er nødt til at tage 3 test. Kører vi 3 gange, lad den køle, kører 3 gange igen. Det tager jo lidt tid, alt det her skruen og filen. Og så se, hvad der sker. Og så står den jo og bliver iskold, bare lige for at vi lige får gode stabile målinger igen, ligesom sidst. Så. Men det bliver spændende at se, hvad den siger til lidt mere blow off og blow down. Kanaler kunne du godt lide. I databasen. Jeg troede faktisk, at rekorden på Gilardoni her var lidt højere på det her rullefelt, der står nu. Det gamle røde, der rekorden på Gilardoni, det var 13,5 eller sådan noget. Det er jo ret meget på sådan en. Men samme maskine blev målt herpå, og vi kunne sgu ikke få den ret meget over. Den, jeg troede, der ville lave 12,60, den lavede altså kun 11,58 på det her rullefelt. Så den har ikke rekorden, så var jeg lige inde og kigge en anden. Det er åbenbart den, der har rekorden lige pt, og det er lidt sjovt. Den laver præcis 11.92. Vi kunne godt lade den køle, og så lige køre 3 gange mere, så se hvad den laver. Men den der udstødningsport, den skal lige lidt højere op. Og så ser vi. Vi skal fandme gerne over 12. Jeg gider ikke at gå i seng i dag, før den over 12, den her. Så godt nok er det søndag, og det er ved at være sent, men jeg synes, det er lidt spændende det her. Den begynder at reagere godt på de her ting, på de her indgreb, vi laver i cylinderen. Så jeg filer den, og så prøver vi sgu igen. Yes. Udstødningsporten er løftet. En lille halv millimeter mere. Så må vi jo se, om vi kan få lidt mere effekt. Der er aldrig noget garanti, som man siger. Det kunne da være dejligt, så jeg kunne få lov til det. På hjulet. Det er fandme i orden. Nu får den lige lov at få noget luft.
Og så kører vi sgu lige igen, bare lige for at se, hvor helvede vi er. Jeg tror godt, den kan lave over 12, som forstår. Men ja, prøv at se. Vi har lidt korrektionsfaktor mod os lige nu, fordi vi har ret højt tryk, hvad skal man sige, vejretrykket herude. Så det er ikke rekorddag, som man lige siger, selvom vi faktisk lige har slået rekorden. Det er faktisk jo pissefedt. Nå, vi lader den køle, og så kører vi lige 3 runs med, så ser vi lige, hvad den siger. Det er fedt, mand. 12-20. Det er dæmme fint på en Ghilardoni. Fuck, det er fedt. Nå, jamen, det lader til, at vi går i den rigtige retning. Nu vil jeg holde fri for i dag. Vi snakker søndag aften kl. 22.12. Det går den rigtige vej. Og så må vi se, hvad jeg lige finder på. Men jeg tror altså, vi skal lege med noget karburator. Og den anden indtoning igen, så må vi lige se. Godt. Ny dag. Nye tanker. Sådan lige få frisket det hele op. Jeg har selvfølgelig masser af projekter, så jeg har været nødt til lige sådan at kaste den til side. Og så har jeg lige fået lov at få målet cylinderen godt og grundigt op, hvor fanden vi lige er henne af. Og jeg har taget den beslutning, at vi er ikke helt færdige med udstødningsporten nu. Den skal stadig lige have lidt mere. Og jeg tror måske godt, de der skyllekanaler, de kan tage lidt mere højde. Men igen, vi er nødt til at lige prøve at teste balancen, fordi når vi løfter skyllekanalerne, så mister vi noget blowdown. Så det er ikke sikkert, det giver det effekt, det burde give. Men igen, nu prøver vi lige stille og roligt og se, hvor vi kommer hen. Men en ny dag, en ny tid. Vi har 13 grader lige pt. Herinde under. Jeg har ikke fået noget luft ind i rummet nu. Jeg lige starter op her efter aftensmaden. Ikke fordi jeg trænger til noget at spise som så, men det er nok vigtigt at få lidt at spise. Men jeg kører 3 målinger, lad den køle, så kører jeg 3 målinger igen, lige ser, hvor vi er henne. Og jeg tænker egentlig, jeg gider sgu ikke at filme det. Nu gør jeg det bare lige, og så tager jeg lige, hvor ligger vi henne. Jeg er helt sikker på, at vi ikke måler den samme effekt som sidst, fordi nu begynder vejret altså virkelig. Nu kan man mærke, at vinteren nemlig til at komme. Så det gør jeg lige, og så tager den lige igen i hvert fald. Yes, så fik den kørt 3 test, kølt ned, kørt 3 test igen, og selvfølgelig her anden gang, så var den lidt højere. 12,013 måler vi lige nu. Det synes jeg faktisk er rigtig flot, fordi jeg ved, at vejret udenfor påvirker sådan totakt det her rigtig meget med varmen på selve potten også og alt sådan noget der. Så man skal huske på, at korrektionsfaktoren på de her rullefælder, de er altså ikke lavet på en totakt. De er ikke lavet på, hvad skal man sige, hvor meget kan den her suge af luft og benzin. En totakt er for det meste begrænset på den blå off-areal. Men det er slet ikke det, vi skal til at diskutere. Vi skal have lavet nogle målinger, så skal vi se. Nu tager jeg cylinderen af, så kører vi udstødningsporten et stykke op nu. Jeg er ikke helt der, hvor jeg gerne vil være, så vi giver den lige det sidste, og så ser vi lige, om det bliver ved med at være lidt flad på effekttoppen, eller den får noget mere effekt. Og så bagefter, så tager vi lige sidekanalerne og kører dem med op, og så ser vi, hvad der sker. Og så tager vi den derfra. Så vi prøver lige at se, om vi kan finde den der balance. Hvor bliver det ved med at give noget effekt på den her? Så vi skulle fandme gerne lige finde noget mere effekt i den i hvert fald. Man kan sige, at nu er vi kommet over 12, det synes jeg er mega fedt. Det er min højeste måling indtil videre på noget af det her, så det er rigtig fedt. Men, ikke alt det snak. Jeg skal pille cylinderen af, jeg skal have fildelinen igen, og så må vi se. Godt så. Cylinderen er lavet om. Udstødningsporten den er lige kommet en god millimeter op, så den har altså fået noget den her gang. Og nu er vi der, hvor jeg mener, vi skal være, og så tror jeg ikke, vi skal være højere. Så jeg håber fandme, at vi ser noget mere effekt på den nu. Ellers så vil jeg satme godt nok ikke. Så. Men nu prøver vi at se, og så kører vi de her 3 rullinger, så ser vi, hvad den siger, og hvis den er meget bedre, så prøver vi at tage, A og B-porten med op.
Jamen, der er ingen tvivl. Det gav en helvedes masse effekt. Det gav faktisk rigtig meget. Og det gav det bare over det hele. Grunden til, at vi ser effekten sådan lidt over det hele, det er altså fordi, vi har med en ret god slyngekobling at gøre. I det motoren får flere hestekræfter, så får den det faktisk sådan lidt over det hele også. Fordi reelt, hvis vi kunne holde den sådan i et gear, der slyngekoblingen den nærmest var, hvad skal man sige, ude af drift, så tror jeg, vi vil se her, at den havde væsentligt mindre effekt. Og så vil den begynde stille og roligt heroppe af og her. Og hvis vi kigger godt efter, så begynder vi at få en rund, lidt mere spids effektkurve, fordi vi har en højere udsvingsport nu, vi har noget mere blowdown. Jeg håber lidt, ved at tage sidekanalerne A og B-porten, få dem lige en bønne op, at vi kan få noget mere, hvad skal man sige, lidt fladere kurve, og forhåbentlig lidt mere effekt. Det er ikke sikkert, men der er kun en måde, vi finder ud af det på. Jeg er allerede ved at pille cylinderne af igen, og så ryger de lige en halv millimeter op, og så må vi se. Så. Men det er gode tal, 12,7 på hjulet, det er altså rigtig godt, det er jeg pænt tilfreds med. Så er vi sgu klar igen. Hold kæft, jeg har aldrig arbejdet så hurtigt, som jeg gør nu. Kanalerne kom 0,5 op. I A og B kanalen har selvfølgelig kommet op. Så må vi sgu se, hvad den siger til det. Og det bliver med håndgas, som nogle af jer nok lige har set, så den her nippel, den er knækket her, det er godt nok noget. Det er godt nok noget pis, det der er lavet. Det laver vi om på. Men nu er vi simpelthen nødt til at fortsætte de her test for, at vi kan se resultater på det. Så vi skal lave en test, eller tre test, så ser vi. Begejstring, den er altså virkelig, virkelig, virkelig stor. Jeg havde i min vildeste fantasi aldrig nogensinde troet, at det der apparat, det ville komme op i nærheden af de tal der. Det er vildt, mand. Og det er også vildt, hvor meget der sker på cylinderen, hver gang vi nuller lidt. Men nu vil jeg altså også sige, at nu er vi ved at være max, fordi vi begynder altså at få sådan en virkelig peak-effekt. Så når vi runder videoen af til allersidst, så laver vi selvfølgelig, hvor vi startede, og til hvor vi er nu, så lægger vi dem oven på hinanden, så kan vi virkelig se forskellen. Hold kæft, det er mange kræfter, og her over 13 på hjul på den der. Det er helt vildt, det lige er. Jeg står og tænker, jeg kunne rigtig godt tænke mig at se den med en lidt større karburator på. Så jeg kunne godt tage en spond i den karburator der, så den får en lidt større karburator. Lige nu der er det en PVK 24. Om det bliver en 25 eller en 26, der lige bliver lavet, det ved jeg ikke. Men jeg tror, så sætter vi den ender lige. Sætter vi den her stus på med en større karburator. Stussen er lidt større. Nu tror jeg i hvert fald ikke, at den ikke vil reagere på det. Fordi nu har den altså blow-off nok. Fordi porten er blevet så høj, at den er blevet lidt bredere, sådan stille og roligt henad. Så grunden til, at jeg tror, at vi så i starten, at den overhovedet ikke reagerede på noget som helst, det var altså fordi, der var ikke blow-off nok i butikken på den der. Så, og det tror jeg altså, der er nu. Det er også derfor, vi laver så meget effekt, som vi gør. Det er sindssygt meget effekt på det her. Men jeg tror sgu lige, jeg laver en større karburat, så lige hvor stor jeg laver den, det ved jeg ikke. Det må vi lige se. Og så kører vi lige nogle test på den, og så må vi lige se, hvad fanden vi ender med. Hold kæft, det er helt vildt det her. Jeg er simpelthen så vild. Vi står her ved 13 grader, og luftfugtighed, der er alt for høj, og et tryk, der er alt for lav. Vi har virkelig en korrektionsfaktor, der er mod os her på den her årstid, så alligevel så laver vi over 13. Det er fuldstændig vanvittigt. Nå, vi skal videre. Vi kører lige igen. Det andet, det du ikke stussen laver pisse ud til, når bolden lever for lange og alt muligt. Så vi starter lige forfra, får en lille luft, og så fyrer vi igen.
begejstring, den bliver større og større og større. Altså, den kan bare godt lide alt, hvad den får på den her. Hold kæft, den bliver bare vild og vild og vild. Nå, det kunne den godt lide. Den steg en lille smule i effekt. Men den mangler lidt her. Og det er lidt træt af. Nu har jeg lige givet den et dysnummer, og så får den lige lidt luft, og så kører vi lige, og så tror jeg altså, det er ved at være på stoppet nu. Vi er langt over 13 heste. Vi er på 13,26 hjul. Det er vanvittigt. Så, men 28, det kunne sgu godt slutte op. Det er helt sikkert. Han er i bunden, der har han fået noget mere, ser det ud til. Om det er slyngekoblingen, der går ind og driller os lidt, om den bider bedre, den ikke bider bedre, og den har mere moment, der nede i bunden, det er pisse svært at sige. Så, men vi er i hvert fald vi er på de høje sider af effekten på det her kit lige nu, i hvert fald, det er helt sikkert. Det har jeg aldrig set før, slet ikke på det rullefelt her. Så. Nå, vi lader den lige køre, eller vi lader den lige køle lidt, og så kører vi sgu lige igen, så ser vi lige, hvad den siger til det sidste dysnummer. Og så har vi måske lige et nyk på tændingen lidt frem og tilbage, så kan det godt være, at vi lige skal prøve en anden udstødning. Nu må vi se, men det er godt nok positivt, det her. Et dysenummer ned, og så prøver vi. Så håber vi, at den kan noget. Hjernedødt høj effekt, det her, synes jeg selv i hvert fald, altså, for satan, mand, 13,43 pt. På baghjul. Og jeg tror lige om lidt, så trækker jeg voksenkortet og siger, nu er det, vi har ikke engang været i tænding, vi har ikke engang været noget som helst. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Men okay, der har brugt noget tid på den cylinder, og der har brugt noget tid på det topstykke, og der har brugt noget tid på stempel og alt det der, men igen, jeg er pishamrende træt af, at jeg ikke har været med til at lave den blok der, fordi der skulle have været krattet noget mere plads af dernede i bunden. Så jeg tror altså, at den kunne virkelig sutte den der 28'er helt op fra slap, og så lave lidt mere effekt, hvis jeg skal være helt ærlig. Og hvis du ser ud, hvad jeg tænker, den er bare fyldt op med huller og porte og det der, den tuller. Ikke en skid. Der er en A og en B-port i, så er der en C-port i, ligesom standard, og så er der en single port. Og det er det. De er bare lige timet på de rigtige tidspunkter. Så lidt større areal hister her, og stempler bearbejdet, der er topstykker, der tilpasser, der er squeezen, der tilpasser, og der er lavet en anden stus nu, og en 28 med en kammerater. Nå, nu går jeg lige i tænkeboks, hvad vi gør, og så tror jeg, at vi er ved at være der, hvor vi siger, det er vist fint, det her. Hold kæft, det er hjernedødt, mand. Nå, jeg har valgt at sige, nu må nok være nok. Igen, jeg er sindssygt overrasket over den der flotte effekt. Og specielt på det arbejde, der er lavet nede i blokken på den. Fordi den kunne altså godt bruge lidt mere plads til lige at kunne suge gassen ind til kanalerne og alt det der. Men det tog røven på mig, det her projekt, og det stak helt af. Jeg skulle aldrig have brugt så mange timer på op og ned og teste en og det andet og alt det der. Men igen, så tror jeg, at det er lidt spændende for folk. Jeg har rigtig mange seriøse folk, som gør mig, at i de her gamle knald og generelt tuning, som følger min kanal, som lige vil synes, det her, det var faktisk lidt spændende. Jeg vil sige, at det her projekt har edderrømme lært mig på. Og jeg tror allerede, jeg har en, hvad skal man sige, Mark 2 inde i hovedet, hvor der lige kan laves nogle flere kanaler hister her i cylinderen og alt det der. Fordi det er sjovt, hvis sådan en lige kunne lave over 15 heste. Nu må vi se. Lasse her, han får i hvert fald et produkt, der er væsentligt hurtigere end det, han kom med. Og den trækker bare rent nu, den her, og den laver bare effekt.
om den trækker et eller andet fra hinanden. Jeg kan se, at bagsvingen er faktisk ved at revne i bagstillet på den, selvom der er det her forstærket git på. Så den har nogle kræfter, det er helt sikkert. Og den lyder kraftedermame godt, og den tager bare gassen, den her. Det er helt vildt. Og jeg har aldrig regnet med, at jeg skulle se en Maxi her nu, sådan lige over de der 12-13 heste, som vi så på de gamle rullefelt. Det her, det laver altså lidt mindre, har vi åbenbart fundet ud af. Så, men tak for denne gang, og hvis du synes, den her kanal den interesserer dig, så husk at smide en kommentar. Tag for at følge kanalen og give et like. Del den på et eller andet forum, hvis du synes, det er spændende, og der er andre folk, der skal prøve at se, hvad der sker, når vi løfter udstyret på den lidt, når vi hæver kanalerne lidt. Kan vi blive ved? Det er jo ikke, fordi du bare kan blive ved og blive ved og blive ved med at opad, så bare få effekt. Det kan du måske godt, men du bliver bare mere og mere spids, kan man sige til sidst. Det er ikke det, vi er interesseret i. Det der, det er en rigtig flot effektkurve, vil jeg sige. Så, og der er vi edderrømmer ved at være på max alle steder, det er helt sikkert. Så, men jeg tror, det bliver alt herfra, og nu er jeg jo nødt til at runde den af, fordi der er rigtig mange, der allerede har skrevet, hvornår kommer videoen, og jeg kunne selvfølgelig godt lege lidt med noget tænding frem og tilbage, lidt mere på noget dysning og noget, fordi der er rigtig godt brændstof, vi har i tanken, så den kan virkelig mæres ud, og så måske finde lidt mere effekt. Men prøv at høre, nu starter vi lige med det her, det lyder pisse forkert på den her kanal, men nu tager vi lige det her, og så tager vi den derefter, så må vi jo se. Det kunne jo være, at Danny han prøvede at gøre et forsøg på at slå den her, men det må vi jo se. Det må vi tage derfra i hvert fald. Men jeg håber, vi ses i næste video, og husk nu at følge kanalen. Vi ses, og tak for, I ser med. Jeg ved, du kan få det den pris, fordi du er nemlig en så dygtig, autoriseret knallert-tuner. Meget populær. Tell me that. I just want to know. Do or die. Is it me or is it you?